Se, vi er nu nået hen i den anden halvdel af kurset. Og den første halvdel af kurset, den handler om beregnelighed. Den anden halvdel, den handler om kompleksitet. Og i den her pencast, så vil jeg kaste mig over tidskompleksitet. Jeg vil definere det begreb, og så vil jeg også indføre klassen P. I den her kursusgang, der vil jeg allerførst lige repetere, hvad det nu er, tidskompleksitet er. Forhåbentlig ved vi det. Det skader aldrig lige at få det genopfrisket. Vi har jo hidtil klassificeret sprog alt efter, om de var afgørbare, eller genkendelige, eller ikke genkendelige. Vi vil fra nu af kun interessere os for afgørbare sprog. Vi er kun interesseret i sprog, der kan afgøres. Det vil sige, at vi er kun interesseret i Turing-maskiner, der altid standser. Men vi kan stadigvæk klassificere sprog. Nu klassificerer vi den bare efter kompleksitetsklasser. Så i den her pencast vil jeg også indføre kompleksitetsklasser. Og den kompleksitetsklasse, jeg vil kigge på, det er den, der hedder time, f og n, hvor f er en vilkårlig funktion. Og kompleksitetsklasse, det er en klasse af sprog. Det vender vi tilbage til. Efter at have fået indført kompleksitetsklasser, så kan jeg tale om en bestemt, interessant, stor kompleksitetsklasse. Det er kompleksitetsklassen p. Og i resten af den her pencast, der vil ske to ting. Det ene det er, at jeg vil hive fat i nogle eksempler på sprog fra P. Og det andet, det er, at jeg vil kigge på de Turing-maskinmodeller, vi tidligere har fat i kurset. Flere bånd, non-determinisme, og så vil vi se på, om de her modeller, de er robuste. Vi vil se på robustheden af Turing-maskinmodeller med hensyn til P. Men det kommer vi til. Allerførst, hvad er det nu tidskompleksitet er? Jo, intuitivt set, så er tidskompleksitet. Jamen, det er jo antal skridt, en algoritme bruger, som funktion af størrelsen af input. Og der findes jo tre måder, man kan beregne tidskompleksitet på. Man kan tale om best case, altså hvor mange skridt en algoritme bruger som funktion af input. I bedste tilfælde, man kunne tale om average case, og man kunne tale om worst case, worst case. I det her kursus, der vil vi gøre det, som man så ofte gør. Vi vil se på, hvor galt kan det gå, hvor mange skridt kan vi risikere at bruge som funktion af vores inputstørrelse. Og lad os prøve at motivere det her yderligere ved at hive fat i et eksempel. Og bemærk, når nu jeg siger algoritme i det her kursus, når jeg siger en algoritme, så ved vi jo godt, hvad jeg mener, så jeg mener jeg en Turing-maskine. Så når jeg snakker tidskompleksitet, så snakker jeg om tidskompleksitet af Turing-maskiner. Og hvad er det nu, Turing-maskiner, de gør Turing-maskiner? Og vi er kun interesseret i Turing-maskiner, der altid standser, så Turing-maskiner, de afgør medlemskab af sprog. Så det er den slags, vi har fat i. Vi taler i virkeligheden kun om Turing-maskiner, der afgør, de afgør medlemskab af sprog. Og det eksempel, jeg har lige fat i, det er et, vi egentlig har set tidligere i vores tilværelse. Det er sproget A, som er sproget af alle de strenge, der består af den til nuller, og så lige så mange etter, som der var nuller. Og det er ikke svært at huske, at det er jo et afgørbart sprog, det er endda et kontekstfrit sprog. Og jeg vil nu lave en afgører for A, og så vil vi se, hvor lang tid den bruger. Og først,
så vil jeg her på den her side, så vil jeg skrive op, hvordan den her afgør, den skal være. Og så herover i højre side, der vil jeg skrive tidsforbruget op. Fordi det er jo kompleksitet, vi har fat i nu, så det er ikke nok at sikre os at afgøren gør det rigtigt. Vi skal også finde ud af, hvor lang tid den bruger på at gøre det rigtigt. Og her afgøren, den siger på input x. I første trin, jamen, så siger vores afgør. Det er, først så skal vi tjekke, om vores dreng er overhovedet på formen nogle nuller og så nogle etter, så vi skal scanne x. Og så skal vi tjekke alle etter står til højre for nullerne. Hvis ikke, jamen, så afviser vi. I skridt nummer 2, jamen, så siger vi så længe, der kan krydses tegn af. Så det her, det er en while-lykke. I den while-lykke, det gør vi det, at vi krydser første 0 fra venstre af. Og så går vi mod højre på båndet. Gå mod højre. Og kryds første 1 af. Og til allersidst, når vi er færdige med lykken, så kan der ikke krydses flere tegn af. Hvis alle er krydset af, hvis alle er krydset af nu, jamen, så accepterer vi. Og ellers, jamen, så må vi bide i det sure æble og afvise. Og så skal vi prøve at se, hvad tidsforbruget er for den her afgør her. Jo, men det lader vi være en funktion af n, hvor n det er størrelsen af input, så n det er længden af vores inputstreng x. Lad os se, hvor mange skridt kan vi bruge på at lave trin 1, hvor vi skal scanne x. Jo, men der skal vi læse hvert tegn højst én gang. Det kan være, at det går galt, men i det værste tilfælde, så skal vi bruge n-skridt. Så har vi i trin 2 en while-lykke. Så længe der ikke krydses tegn af, så krydser vi første 0 fra venstre af, går med højre krydser første 1 af. Den lykke, den kan vi højst gennemløbe n gange. Og i hvert af de n gennemløb, så kan vi risikere at skulle læse hele vores streng. Det kræver n-skridt. Så alt i alt, sidste, det er umiddelbart, så kræver det her n plus n gange n skridt. Så det her, det er i alt. Det tager så lang tid. Og det vil sige, at vores sprog A her, det vil sige, A kan afgøres ATM, vi har lige forladet sådan en Turing-maskine, der har tidskompleksitet. N plus N gange N. Og hvis man kan huske sin asymptotiske kompleksitet, og det skulle man da meget gerne kunne, så er det her store O inde i enden. En anden måde at skrive det her på, som vi vil bruge ret meget, det er at sige, at A ligger i time af en i anden. Og det her time, det er en kompleksitetsklasse. Godt. Men de begreber vil jeg introducere helt præcist. Og lad os starte med tidskompleksitet. Så lad M være en afgører,
Sandsynligvis kan dansk distancer. Tidskompleksiteten. For m, jamen det er en funktion. Og det er en funktion over de naturlige tal. Det er en funktion f fra n til n, som er defineret ved, at f af n, den er k, hvis m på et hvert input af længde n højst bruger k-skridt. Så det er tidskompleksitet, og vi kan se, at der står højst her, at det her det må være worst case kompleksitet. Godt. Så det er tidskompleksitet. Lad os lige hive fat i et godt gammelt begreb. Stor O-notation, som mange har set, og nok desværre også ikke har husket så godt igen. Hvad var det nu, stor O-notation det var? Lad os sige, at vi har to funktioner, som er funktioner fra de naturlige tal til de positive reelle tal. Vi siger, at f den er OG, eller f af n, og lige med store O af g af n, hvis vi har, at der findes en konstant til større end 0, og et n0, således at f af n er højst den her konstant gange g af n, når bare at n er større end lige med n af n0. Det vil sige, at f ikke kan overhælde sig g, eller sagt på en anden måde, at fra et vist trin at regne, så vil g dominere f, muligvis bortset fra en konstant. Så det er store O-notation. Der findes også en lille O-notation, får vi ikke så meget brug for. Men den svarer til, at vi, hvis vi her siger større end, så vil lille O-notation, som er defineret lidt anderledes, nemlig som grænseværdi, så vil den svare til, at der her stod skarpt mindre. Men som sagt, store O-notation er ikke nyt stof. Derfor går jeg lidt hen over det her. Der, hvor jeg skal bruge det, det er definitionen af kompleksitetsklasser. Og her vil jeg definere kompleksitetsklassen time f af n. Så lad f være en funktion fra det naturlige tal til det positive reelle tal. Så er time f af n, ja, hvad er det? Time af f af n jamen det er klassen af de sprog L, og om det gælder at L kan afgøres af en Turing-maskine med tidskompleksitet. Store O af f af n. Det er time af f af n. Så det her, det er en kompleksitetsklasse. Og vi så jo lige for lidt siden på vores sprog A, at det sprog, det lå i time af en i anden, fordi der var en afgørelse med tidskompleksitet over ind i anden. Men man kunne spørge, kunne jeg lave en hurtig afgørelse? Jep, det kan jeg. Her kommer den. Jeg vil da skrive den i hvidt.
Og ideen er, at hvorfor skal jeg krydse 1, 0 og 1, 1 af i hver gennemløb? Hvorfor kan jeg ikke bare krydse en masse af gangen? Det kan jeg det lige så godt. Her kommer den. På input x. Så gør jeg først det, så scanner jeg x og tjek, at alle nuller står til højre for alle etter, hvis x er afvist. Og i skridt 2, så kommer vores vejløb så længe. Der kan krydses både 0 og 1 af. Hvad gør jeg så? Jamen, så krydser jeg simpelthen hvad det andet 0 og hvad det andet 1 af. Og i sidste skridt, hvis alt er krydset af, så accepterer jeg, hvis alt nu er krydset af. Og ellers, så afviser jeg. Og ja, den afgør vi selvfølgelig også virke, fordi nu halverer jeg antallet af 0'er og 1'er hver gang. Og det må da være lige så godt. Hvor mange skridt bruger den her? Nu skal jeg igen til at føre regnskabet. Men lad os nu se. Det første skridt her, hvis nu n, det er længden af vores input x. Hvor mange skridt bruger vi så her? Så bruger vi størrelsesordenen inden skridt, fordi vi løber vores streng igennem på venstre mod højre en gang. Her, jamen, hvor mange skridt bruger vi i hvert gennemløb af løkken? Der bruger vi stor O af inden skridt, for vi løber hele strengen igennem på venstre mod højre. Så det er stor O af inden skridt. Men hvor mange gange løber vi vores lykke igennem? Jo, hver eneste gang, så bliver antallet af uafkrydsede tegn, det bliver halveret. Og hvor mange gange kan vi halvere en streng længde n? Jo, det kan vi gøre totalslogaritmen af n gange, altså log 2 af n gange. Så det betyder, at i alt, så er vores tidsforbrug det, vi får ved at lægge det her sammen. Stor O af n plus log 2 af n gange stor O af n. Og hvis vi regner lidt efter på det, så ved vi, at O af n, stor O n plus, plus stor O af n gange totalslogaritmen til n, jamen det er jo stor O af n plus stor O af n gange log 2 af n, og nu er det jo sådan, at det mindste led, det kan vi udlade, når vi har med store O-notation at gøre, så det her, det bliver stor O af n gange n log 2 af n. Det vil sige, nu har vi faktisk fået vist, at vores sprog A, det ligger i time af n log 2 n. Så vi kunne faktisk gøre det her bedre end som så. I næste del af pindkasten, så skal vi faktisk se, at jeg kan lave en endnu hurtigere afgørelse, hvis jeg har lov til at bruge flere bånd.